I dag vil jeg vise, hvordan I bruger vores hårvækstserum, så I ikke er i tvivl, hvordan I bruger den. Jeg har hårvaskdag i morgen, det trænger jeg virkelig til, så i dag så påfører jeg den her i min hårbund, så i morgen jeg skyller det ud. Påfør dråberne direkte på din hårbund eller fordel produktet i dine hænder. Jeg kan godt lide at fordele mit hår op i sektioner på den her måde, og så påfører jeg dråberne. Og derefter masserer du forsigtigt ind i hovedbunden i cirkulære bevægelser med dine fingerspidser. Du fortsætter massagen indtil serum er fuldstændig absorberet. Vi anbefaler at bruge produktet 2 til 3 gange om ugen, og så skyller du produktet ud dagen efter. Men hvis du selvfølgelig er en, der vasker hår kun 1 gang om ugen, så bruger du det altså 1 gang om ugen. Men vi anbefaler 2 til 3 gange. Det er ikke nødvendigt at få det skyllet ud om morgenen, det styrer du helt selv. Det er ikke alle, der kan lide at få noget fugtigt i hårbunden. Selvom den ikke fedter, så kan det være rart at få det skyllet ud morgen efter, men det styrer du også bare selv. Den er velegnet til alle hårtyper. Den fremskynder hårvækst, styrker håret, forebygger hårtab og øger hårets fylde, og den er velegnet til både mænd og kvinder, til jer der er i tvivl. Vores serum indeholder bioaktive næringsstoffer, som gør, at det fremskynder hårvækst og generelt giver tykkere og bedre stærkere hår. Du kan læse beskrivelsen om alle de ingredienser og indhold, som er i den her, så du er blevet helt sikker på, hvad det er, som gør, at håret gror hurtigere.